Hej alle sammen, velkommen til en ny video. Jeg skulle lige hurtigt slette nogle andre videoer for Victor, der sidder derovre, sådan kun i bukser og underbukser. Emil, du er godt klar, at jeg sov med det samme tøj på. Ja, det her det er det samme tøj som fra i går af. Det ved jeg godt. Og det er fedt. Og lige en ting, jeg skulle rent faktisk overnatte herovre, og det gjorde jeg så også. Så fra i går af til i dag. I hvert fald. Vi har fået dem der, som vi gerne skulle være at finde ud af, hvordan man skal gøre forårstægen. Ja. Men det er noget, som I ikke må vide. Og det siger jeg heller ikke. Men det er. Og der er én ting, I skal vide. Ikke have en giganto. Den dræber jeg. Ja, den dræber jeg, hvis det er den. Altså, den har ligesom en woolly rhino, hvilket er en ulden næsehorn. Men den har sådan lidt det samme punkt over i, altså oppe i hjørnet ved siden af livbaren. Det er hvor meget at den er stresset. Så hvis der den bliver angrebet, og den bliver mega stresset, så får den alfa-instinktet, hvilket gør, at den slår dig ihjel. Så ikke have en giganto, medmindre I har metalhus. Eller jo, vi må gerne have en giganto, men det er lidt dumt. Men jeg er modig nok. Ja, vi døde selvfølgelig 2 gange, men på grund af, at vi blev smidt ud af spillet, så har vi alle vores ting igen. Men jeg kan desværre ikke lige hurtigt sætte den her derovre på sengen, på grund af, at den sætter i opladet. Så jeg håber, det er i orden. Nej! Hvad sker der? Hvad sker der? Ja, det skal du nok vide. Det var lige ved at få sit alfa-instinkt. For øjnene blev sådan her store, og de manglede sådan her, så var de fuldkommen. Den manglede 1 sekund før, og så var den alfa-instinkt. Fordi, vil du se, hvordan den gjorde? Den løb lidt væk fra mig, og så kom den meget hurtigere trampende med alfa-instinkt. Og ved hvad der skete? Alfa-instinkten røg ned på 0,5. Er det ikke hurtigt? Jo, og den her video, ikke? Det er sådan noget, hvor den på grund af, så der er uploadet, så vil jeg forklare, hvad vores YouTube-kanal kommer til at handle om. Er det i orden? Ja. Okay. Jeg sætter på nogle spiller. Og der er et ord, jeg vil spørge dig til dig. Når du gør på en af dem der, en der ikke godt. Det er en der ikke godt. Der er et spørgsmål, jeg har spurgt om. Ja. Det kan godt være lidt kompliceret. Men skal vi tage giganto med til bossfighter det? Ja, det skal vi. Det. Giganto er godt. Den var altså ikke. Den var altså et specielt sted. Men se hvor. Dem her. Kan se hvorfor? Nå, hvorfor? Fordi jeg altså bliver en sindssyg. Ja, og hvis den kommer til den broen deroppe, så dør den. Folk kommer dem. For du har set, hvor voldsom den var. Den har dræbt os i det. Ja. Den har, skal lige siges, den har dræbt os nogle gange. Ja, 2 gange. Og på et tidspunkt, der blev vores sko smadret. Vi har en pels sko og sådan noget. Og det blev, shit. Den blev mit sprog, men den væltede lige så. Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg er tæt på at få den med hjem. Den står lige herude foran. Lige der. Ja, lige ude foran. Det står den. Yep. Og Emil, det bedste er jo, at vi har dyr. Vi har en masse hanner hernede liggende og sådan. Ja. Så vi kan Hey, er det jo, hvis det er lige hurtigt siger, hvor mange hanner vi har? Altså, vi har sådan 2 sekunder. Vi har næsten 28. Nej, vi har faktisk 524 hanner. 525 hanner. Ikke? Ja. Hvorfor? Fordi jeg havde virkelig gået i gården for at tænde den her. Ja.
Vent, Viggo. Hvad? Du skulle lade viske det til mig i stedet. Fordi nu hørte de det. Emil. Det ved de jo ikke. Nå ja, du ved det. I ved ikke, folkens, hvordan man skriver til kort nu, så det er lige meget. Ja, det. Drenge, jeg vil gerne have fastelavnsbolle. Ja, tak. Jeg vil ikke. Ja, tak. Jeg vil ikke, jeg synes, de er for, der er for cremet på. Og lige en ting. Lige nu der laver vi en YouTube-video. Vil du gerne have en mening? Søskerne, jeg prøver lige hurtigt at gå derud. Okay? Nej, Hej. Emil! Jeg kommer lige om lidt. Nej! Emil, jeg faldt! Så kommer. Den blev blodrødt op. Den var herop til. Ja. Emil, kom her. 2 sekunder. Jeg mangler at gå op på vores lidt her. Men jeg skal lige høre det derude. Jeg vil Fastelavn er mit navn. Du må... Hvad er det, vi kan have? Nej. Vi kan direkte. Vi dør vores egen grund. Vi dør igen. Ude i vandet. Og hvad tror du, der er herude? Alt muligt. Ja, dem selvfølgelig har jeg jo hele tiden. Og alt shit. Yep. Og der var ikke nogen i dag. Emil, det er lækkert. Der står vi her, og du rører dig ikke ud af brækken. Emil. Vil du hvorfor jeg ikke vil sætte den til noget? Ja. Altså det der er sådan angreb på det hele. Fordi hvis den angriber det hele, ikke op, så kan dyret jo stå tilbage. Og du var klar, at jeg faldt med den deroppe fra dernede, ikke op? Det bliver den også sur af. Op hvor temperament af. Det skal lige siges, at en giganto har et kæmpe temperament. Udover at de kan blive slået, og den så bliver sur. Emil, der er 2 Quetzal. Quetzals! Hvor ned? Eller, Det er derovre. eller forsten. Jamen, jeg har ikke noget flyvedyr på mig lige nu. Det gør vi. Ja, det er det så mærkeligt ud. Nå. Men lad os komme se. Emil, 1, 2, 3, go! Emil. Ved du, hvorfor jeg lige skal... Hvorfor vi hele tiden bruger forsten? Fordi det her er bedre. At en Quetzal, ikke op? Ja, men Hvor ondt den er. ja. Emil, du ved det godt fra den vikingbog løg. Ja, det gjorde den. Altså, hvis I har den app med Arx, hvad vi valgte for at gøre, så husk at bruge 6 super trank darts på en Quetzal level 1. Fordi den siger, at man skal bruge 5, men det passer ikke. Tro mig. Mig og Victor, vi fik vores første ned med 6 super trank darts, og det var en level 1'er. Jeg tænkte, de kan godt se dig. Seriøst. Jeg drukner Emil. Emil, endelig har jeg fået den første skabning. En baby. Det skal du. Jeg voldtager dig. Jeg er så rolig. Jeg skyder en pil i dit face. Det er godt, at I 2 er kærester, men I skal ikke være det længere. Jeg voldtager dig. Det kunne stå. Nå, men i hvert fald, vi vil læse alle jeres kommentarer om det hele. Vi skal dog lave en video, hvor vi læser kommentaren. Jeg er bange for den der giganto, der bliver hardcore. Og lige en ting, det skal lige siges, at Emil, det er den. Der er 3 Quetzal. Jeg vil forestille dem alle sammen. Men lige en ting, ved du hvad det er?
generelt op i, hvad det er. Det er, at hvis det var, at jeg ikke lige havde kommet herover, så ville han ikke vide, hvad det var, man skulle gøre for at kunne se, hvor de spawnede, altså hvor de blev lavet, og hvor de er og sådan noget. Så det var temmelig godt, at jeg var herovre. Stå stille, Crystal! Dør! Har du den? Nej! Det gider ikke stå stille! Det er normalt, den ikke gider stå stille. Den er sådan lidt våd og cremet under. Det er derfor, jeg hader dem. Jamen i hvert fald. Jeg kommer til at lave Ark-videoer, Pixelmon-videoer, Minecraft-videoer, Warcraft 4-videoer og Terraria-videoer. Og så samtidig nogle gyserspil, hvis der er, vi får fat i det. Og Ark med mods, hvis der er. At vi også får fat i det. Så ja. Vi har vel ikke andet at sige end vi ses. Haha.